Hej Kalle. Måske kan du hjælpe os med, hvad vi har set og hørt rundt omkring noget af det nyeste. Og jeg har set en sæd, hvor der står kommunister, islamister, at de organiserer sig nu. Og der kommer en mødeindkaldelse. Og sulten kan høre, står der også. Arbejdsløshed ses. Ensomheden larmer. Ved du hvad, det minder mig om nærmest en social omvæltning, en katastrofesituation. Og det skulle være på Bispebjerg, det skulle være Nordvestkvarteret, det skulle være lige her i lokalområdet. Har du nogle tanker omkring de her ting? Ja, altså det er jo nogle problemstillinger, der er kommet frem de sidste år, sådan hvor vi meget tydeligt kan mærke, at vi ikke har et fælles hus, eller at vi ikke har et gaderum, hvor vi ligesom kan gribe hinanden mellem igennem og organisere et fælles liv. Der bliver meget tydeligt, at den politiklægning, der ligesom foregår i samfundet, den foregår med, at man så at sige skal stemme, og det er jo fint, fordi vi lever i en parlamentarisme, men man kan ikke indføre rigtig gode forhold, eller bedre forhold, bare med stemmesedlen, fordi så havde man jo nok gjort det for 100 år siden, dengang, at man fik lov at stemme, kan man så sige. Så der skal noget mere til, og når man ligesom stiller det spørgsmål i nuværende kontekst, hvor man næsten kan se kloden sådan lidt smådø, og rigdommen faktisk, den vokser i nogle områder virkelig voldsomt, og fattigdom i andre områder simpelthen sænker sig som sådan en dyb tåge, så må man tænke på, hvad kan man gøre, fordi det at stille sig op og bare være arbejdssøgende, eller satse på, at man har et job, eller beholde sin lejlighed, det er bare ikke nok. Der er altid en bund i samfundet, og den bund bliver i de her år meget, meget større. Og så er spørgsmålet ikke bare at gøre bunden mindre, men måske skulle man forestille sig, at man helt kunne udrydde bunden. Det er også meget påfaldende, at når man ligesom kigger på parlamentarismen, der er altid en overklasse, man kan så kalde den kapitalklassen. Men den vokser altid rigtig, rigtig fint, når der er krig. Så er der mere overflod i den sektor, det gælder i alle landene. Og det er også det, som der er sket med Danmark, at vi er trukket ind i en krig, og de skævheder, vi har, er bare sprunget i luften nærmest. Og det er det, man kan se på Bispebjerg på ganske, ganske få år. Ved du hvad, du siger nu, det minder mig om, hvad jeg lige i dag, i morges, har set fra internet-tv-stationen Russia Today. Russia, Rusland, tidligere Sovjetunionen, det er der nogle folk til amerikanere, nogle amerikanske forretningsfolk, der siger, er mere kapitalistisk end USA, mange dele af USA er. Men alligevel, så har de nogle, jeg ved det ikke, det må være konkurrencen imellem kapitalistiske samfund eller et eller andet, men i hvert fald havde de en udsendelse i dag, der var afsindig fascinerende og minder mig rigtig meget om, hvad du sidder og siger lige nu. Okay. Ja, så lad os håbe, noget med at organisere fra bunden af, ja. Og, den her invitation til kommunister og andet godt folk, islamister, over i USA, kapitalismens højborg, i New York City, ikke mange meter eller kilometer fra Wall Street, der er der vild organisering af marxister, og kommunister, der er... Ja, man tror simpelthen, det er løgn. Men jeg tror virkelig på Russia Today, fordi der er mange andre faktorer, som jeg har sammenlignet det her med og tjekket af, for at se, om der er hold i virkeligheden bag det her. Det er en serie, der kører fra Russia Today på internettet, som alle kan gå ind og se. Og der er der en vild organisering. Og de her folk, de mener, ligesom du sagde før, altså hvis man vil ændre noget, hvis man virkelig have en forandring af samfundet, så skal det ske bredt. Fra bunden af. Ikke? Men det og også, det gør de så. Ja, men det er også det, der er tanken. Og der er det sådan blevet tydeligere her de sidste par år, at den der, at man trækkes rundt i næsen, specielt dem, der ikke er formuende eller et eller andet sted godt skåret og været heldige fra fødsel af, de bliver trukket rundt i næsen simpelthen. Ikke? Vi skal bare alle sammen føle os, vi er i samme båd, og vi skal alle sammen tage os sammen, og vi skal arbejde for det samme. Nej, jeg vil ikke arbejde for et samfund, som jeg ikke føler er ansvarlig over for sig selv. Det er det samme, som hvis man skal tage et ansvar for det sprutfulde, så går man på røven. Folk går på røven i det her samfund, fordi de forsøger at tage deres del af et fælles ansvar. Og det kan man ikke. Man kan organisere sig selv omkring det, der er vigtigt omkring sine interesser. Så kan man prøve at søge at tænke langsigtet, så ikke man kun kæmper for sin egen særinteresse. Og det er man nødt til at gøre for bunden af. Og det er der ikke nogen, der gør for en. Ja, det er en lille, sådan som jeg har forstået det. Undskyld, jeg hele tiden nævner USA, men altså det er fordi, jeg selv kommer derfra. Ikke? Ja. Så jeg kan ikke lade være med, at jeg kan ikke smide det hele ud med et slag. Ikke? Og derfor nævner jeg lige der, at over i USA, det er faktisk ved at udvikle sig i USA til et fascistisk freak-samfund, hvor
1% af befolkningen, de rigeste, de udvikler mere magt og mere krigslidelighed. De bliver rigere end nogensinde før. Jo flere krige, det var du også inde på, jo flere krige, og de kører bare derudad. Og det er en af drivkræfterne, der er bag, at bund, og hvad er det, den gamle Mao Zedong, jeg var engang for 100 år siden, en maoist, og han sagde noget i retning, du skal gå imod strømmen, og, det er, og hvor der er undertrykkelse, der er der også oprør, og der er i selveste kapitalisternes højborg, der er der oprør undervejs, og der er oprør på Bispebjerg. I Nordvestkvarteret, kan jeg se. Altså et eller andet sted kommer der enten et oprør, som jeg synes, man skal arbejde på, eller også så vil de enkelte, som ligesom er i en klemt situation, de vil bare falde enkeltvis som fluer. Altså, og, så enten så får man et meget kort liv, eller også så får man et liv, hvor mange år det bliver tilbragt i fængsel, fordi man kan ikke leve ingenting og sådan noget. På Bispebjerg, der har man en meget, meget stor gruppe efterhånden, som er virkelig fattiggjort, altså også fordi har mange nydanskere ude, og hvad lever de af? De lever på utrolig lave satser, fordi de ikke er etniske danskere. Det er en katastrofe for en form for sammenhængskraft. Men når man skal beskrive de, og når de beskrives, de her unge på Bispebjerg, som er ballademager, så beskrives de som en bande, der flytter rundt fra gadehjørn til gadehjørn for at finde nogen nærmest at slå på og chikanere. Og sidst er de så blevet beskrevet i avisen, som de holder 10 år ved Smedetoften sammen med en anden bande fra et andet sted osv. Og det er så også for meget. Nu er der to bander på samme gadehjørn. Og så beslutter man jo så fra kommunens side at prioritere det. Og det man prioriterer, det er en halv gadeplansarbejder, og det er en halv social rådgiver. Og det drejer sig om i hvert fald to grupper på 100 unge i alt. Det er simpelthen en hån mod de her unge, fordi det en gadeplansarbejder kan gøre, det er, at man kan tage ind de der tilfælde på gaden. Man kan fjerne enkelt tilfælde fra gaden, men man kan jo ikke støtte gruppen, man kan ikke støtte den generation, der er. Og det går ud over alle. Det går ikke kun ud over de unge, der lægger krop til. Det går ud over hele lokalområdet. De unge, som vi snakker om her, de er ikke specielt lige her på Indre Bispebjerg, fordi der hænger sedler i mange gadedøre. Her holder politiet opsyn. Der må ikke være opstemmen eller sammenstemmen her. Det vil sige, at man har jagtet en gruppe på Bispebjerg unge, primært anden etnisk karakter. Der har man jagtet over til Smedetoften. Det er ikke dem selv, der har søgt det over som bande. De vil bare ikke kunne være på hjørnet, og Bispebjerg viser virkelig, det er åbenbart provokerende, når de er mere end to. Sådan ser det ud. Det er farligt, de to der. Og det er ikke rart at se den gruppe, som virkelig slås for at hænge med og få læreplads og holde sin sti ren. Det er ikke rart at se, at de bare bliver mere og mere grå i hovedet. Det er det altså. Vi har lige været i Berlin for et par dage siden og fejrede en fødselsdag. Det var rigtig koldt, det ved alle. Ja. Det var også koldt i Danmark. Minus 14 grader, 15 grader, både der og her. Sne overalt. Det, der skræmte mig, det var en mand på måske 35. Lå i sneen, uden handsker. Hænderne var svulmet op af kulde. Ja. Og han havde sådan nogle store støvler på, hvor snørbåndet hang ud, hvor skoens tunge hang ud. Mm. Han slæbte det hen i sneen og tikkede og bad. Manden kunne ikke strække kroppen ud. Det var så uhyggeligt, og det symboliserede mange af de der frygtelige ting, der sker i verden og på Bispebjerg, og den forfærdelige udvikling, der er i gang nu. Så det gør indtryk på mig, det du siger. Ja. Men det er også det, man er i gang med. Man er ved fra den reaktionære side af Folketinget ved systematisk at udhule nydanskeres mulighed for at kunne forsørge sig selv og komme i skole og få arbejde. Nu skal man betale, hvis man vil have en arbejdstilladelse. Ikke? Og man vil have et optjeningsprincip på, om børn kan gå i skole og man kan komme til læge. Altså, man er bare ved at rive samfundet ned. Det handler ikke en skid om, at man vil lave et godt samfund for nogle danskere. Nej, man vil bare sørge for, at den vel bliver uddelt et eller andet sted. Fremover kan flyde ovenpå, så at sige nærmest, bruge de andre som sten i en trappe. Og det synes jeg, man må stoppe op på. De stærkeste og de smarte kan jo altid klare sig. Det synes jeg, i det her samfund, mere de skulle bruge deres snille og styrke til et arbejde for et fælles løft, og ikke et løft for sig selv. Kun deres og sine egne børn. Det synes jeg er
Altså verden bliver absurd, når man kun kæmper for sig selv. Fordi i dag er det tydeligt, at når man kæmper for sig selv, så går det ud over klodens mulighed for at eksistere som klode på lang sigt. Vi har ikke nogen klodeben. Det har vi bare ikke. Jamen, den der løbesed, som jeg har set noget af, der står der noget om der står også om andre kampe og ting, man skal forholde sig til. For eksempel klimaet. Hvad vil man forestille sig, at der sker i den udviklingen af klimaforandring? For eksempel, vi må satse på, at der bliver 2-4 graders varme eller sådan noget der, ikke? Men faktisk har jeg hørt her for nylig nogle forskningsresultater, fagfolk, der kommer frem, der siger, at uanset hvad vi gør, så er der mindst 4 graders varme inden for 100 år. Der går 100 år, uanset hvad man gør, før man kan overhovedet stoppe at ændre den der udvikling. Så det er meget mere grædt, end at der egentlig står i den der løbseddel. Ja, men sådan ser det også ud. Altså, men der er så ikke forskel på det, der står i løbsedlen, og så det, du siger, andet end at i begge forståelser kan man så at sige næsten skimte verdens ende for sine børn. Ja, og det er skræmmende. Det er så frygteligt. Det er virkelig skræmmende. Hvis man så prøver at forestille sig, at man skal prøve at leve i et hus, ikke, hvor man ligesom beskytter sig mod tyfoner og storme, og det bliver varmere og varmere og så videre, man kan ikke få vejret, og hvad gør man så? Hvor skal man producere sine fødevarer og sådan noget? Ja, hvad gør man? Hvad gør man, når ikke man kan få vejret og så videre? Det er, fordi det bliver for varmt, og ligesom man har det forskellige steder i verden i dag. Der stod, jeg læste også noget om, at du måske kan lære mig lige, vi kan måske finde ud af noget her, klarhed over. Både i løbetiden og andre steder har jeg hørt, at der findes kun én klode. Der er ikke en klode B. Der er kun én klode. Ikke? Men jeg faktisk indtil videre tror jeg på, at der findes en klode B. Problemet er bare, at det ikke er en klode B. Det er ikke en klode, som jeg kan bo på, fordi jeg bliver udraderet. Jeg har fået nogle troværdige biologer til at fortælle mig, overbevise mig indtil videre, at der findes en bioteknologi, som kan sørge for, at olieselskabernes magtelite og deres afkom vil kunne overleve på en planet B. Men problemet er, og det uhyggelige ved det er, set med mine briller, måske ikke med deres, er, at det er for mig et fremtidssamfunds freak-fascistisk, teknologisk fremtidssamfund, hvor det eneste, de har brug for at overleve, er bakterier, lidt vegetation og bioteknologien, så er det fuldstændig ligegyldigt, om alt andet levende væsen forsvinder fra jordens overflade. Så er de her fremtidsfascister, de kan overleve, det er 1% af befolkningen, kan overleve på sådan en kunstig freak-planet. Så der er, og så vidt jeg kan se, så er det lige præcis der, olieselskaberne, de amerikanske magthavere, og sammen med Israels magthavere, både deres intern politik og den internationale politik, de kører på hele kloden, fører direkte ud i denne her, det her apokalyptisk afgrund. Ja. Men man kan også sige det, altså, når man så at sige ved, hvordan at jorden vil forandrer sig, eller kloden forandrer sig og begynder at blive svær at leve på, så ligger det jo på spidsen af den logik, at nogle af dem, der et eller andet sted er med i at drive udviklingen fremad, de må også tænke, hvordan kan jeg sikre mig og mine og min klasses forestillelse, for eksempel ved at søge ud i rummet. Selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Og hvem kommer med i de små rumskib? Det gør det dem, der selv har været med til at, så at sige, at skabe den udvikling her, hvor vi snart ikke kan leve sammen. Det behøver ikke være ude i det ydre rum, at de farer ud med raketter. De kan også lave det her på jorden, hvor de dræber alt, og det er en slags månelandskab, og så bor de inde i nogle små glaskugler eller noget andet fascistisk men pis. Men selvfølgelig ikke? Ender det der på den måde, hvis ikke man kan lave en anden. Og hvad er det, du sagde? Du sagde, at man er nødt til at omorganisere, prøve at få noget til at vokse op, hvor man har den bredeste mulige udgangspunkt, hvor alle kan inkluderes i. Fordi de der fascister, de bygger netop på det der, du snakkede om, at man splitter samfundet op. Dem og os. Ja, altså. Jamen, det ligger allerede i selve vareformen. Ikke? Det ligger allerede i selve kapitalismen. Ikke? Den kender ingen grænser.
eksempel. Så. Og du skriver, at den er mere end 1000 år gammel, eller 10.000 år gammel, eller hvor gammel den er? Nej, jeg forbinder det med, at der kommer en overklasse, eller en form for en herskende klasse. Det kan føres tilbage til de første klassesamfund, kan man sige, omkring antikken eller de asiatiske stammesamfund. Ja. Der sker der en adskillelse af samfundet. Der fordobles samfundet i, så at sige, i stat og samfund. Der kommer der en borger, som så at sige er den overklasse, som vi i dag forbinder med dem, der sidder på dispositionsretten over vores kapital og sådan noget. Den kommer helt tilbage fra den gang. Men siden da har verden også været delt i to. Der har været en borger, som så at sige har været den, der har haft en dispositionsret, ikke? Og så har der været de andre, som har været slaven, som er blevet beskrevet som talende redskaber og sådan noget. I dag hedder de bare lønarbejdere. Så det, den er ikke mere end 3.000 år gammel, den historie. 4.000 cirka. Ikke? Men den er dog formået at forandre vores klode rigtig grundlæggende, specielt de sidste 100 år. Hey Kalle, er du marxist? Ja, det er. Hvor bred kan en marxist opfatte ting og sager? altså, man skal have et bredt udgangspunkt. Man skal inkludere alle rødderne og alle sammen, ikke? Islamister og godtfolk. Og også religiøse vækkelser af enhver art. Ja, Jesus og så videre. Alle sammen. En bestemt følelse, som f.eks. vrede eller sorg, den skal man altså se ud over, hvis man skal prøve at forestille sig at handle til fælles gavn også sig selv. Ikke? Fordi ellers handler man bare på sin passion. Ikke? Og det vil sige, at den verden, man får, det er en verden, som kun er ens eget billede. Det vil sige, selvom jeg er vred, kan man så sige, fordi jeg føler mig klemt, eller jeg føler, det er uretfærdigt, det samfund, vi har, så er jeg alligevel nødt til at tænke nogle forestillinger, hvor vreden ikke er styrende. For ellers så vil jeg bare trække andre ind i min vrede. Og man kan ikke bygge samfund på nogle bestemte følelser. Man kan bygge samfund på Hvis man nu laver sådan en organisering af alle mulige slags godt, fra islamister og jeg ved ikke, kommunister kommunister, islamister og religiøse Jesus-freaks, kan de alle sammen være sammen og give hinanden en retmæssig magt? Altså hver person har sin del af kagen. Når man organiserer noget, hvem er i toppen og hvem styrer? Kan Jesus-freaks være lige så meget styrende som kommunister og andre godtfolk? Ja. Hvis man skal gøre sådan noget som det her, så er man nødt til at tænke historisk. Og hvad er det for nogle grupper, der bliver nævnt? Kommunister, ikke? Islamister og andet udsat godt folk. Det er grupper, der er klemte, men det er også grupper, der et eller andet sted har nogle forestillinger om noget andet end det, vi har. At historien ikke skal slutte med, at vi brænder vores egen klode af, og nogle få udvalgte, der er med til det, de bliver sendt ud i et lille rumskib. Ikke? Historien må ikke ende sådan, kan man så sige. Det vil være synd, og vi stjæler den for vores kommende børn, fordi børn, der kan blive fyldt. Så hvis du sidder, jeg ved ikke, om du nogensinde sidder i en bestyrelse og så videre, men hvis du sidder i en bestyrelse og sammen med nogle kommunister og nogle Jesusfolk, vil Jesusfolkene efter din mening have ret til lige så meget magt, som du selv sad med i den bestyrelse? Og det handler ikke om at dele magt ud på forskellige typer af grupper. Det skal mere forstås på den der måde, at når det formuleres som kommunister, islamister, foreninger eller foreneder, så skal det gøres i en ikke-ideologisk, på en ikke-ideologisk måde. Altså, man skal ikke op, hvor det er ens tanke, der skal styre, hvad det er for en verden, jeg vil have, fordi så er det vi uenige, fordi vi har alle sammen forskellige tanker om, hvordan verden skal se ud. Vi er nødt til at udvikle verden nedfra og op og ud. Der kan vi blive enige, fordi at den verden, vi står i nedefra ud, der står vi sammen. Og det er derfra, vi skal tænke lidt på hinanden. Ikke? De skridt, jeg tager, de er med til at forhindre, at du kan tage nogle skridt, eller kan medvirke til, at du kan tage nogle skridt. Det er de processer, vi skal med ind. I stedet for at tro, at livet og det bedre liv, og nu får jeg mad i morgen, det ligger om hjørnet ved den næste regering, eller når man er stemt næste gang, eller når nogle gode folk. Nej, det kommer ikke af sig selv. Ikke for dem, der i forvejen i dag er kørt ud på et sidespor. Og så at sige, bare under den der store magtelite, der også lidt kører med. Er der plads til ytringsfrihed og retten til at ryge en joint og alt det sådan noget der for man, alle? Man kan jo sige det omvendt, ikke? Man ved jo, hvordan det ser ud i dag. Det ser ikke særlig godt ud, ikke? Man ved også godt, at de måder, man har tænkt på, hvordan man skal forandre det, de har ikke været gode nok. Det vil sige, man ved, hvordan man ikke skal gøre det. Det vil sige, så må man stille spørgsmålet, hvordan kan vi gøre det? Og der må man sige, at hvis man vil have et samfund, der hænger sammen, så kan man jo ikke starte med at pålægge hinanden nogle forbud eller nogle påbud. Det kan man jo ikke. Det må komme helt ud fra sig selv. Komme ud fra tingenes værdi, kan man sige. Men jeg tror, det er en verden, der er meget ukendt, fordi en verden, der er styret af penge, og den er meget kendt, ikke? Det her er mit, og jeg har lidt til overs
vil du have det, så skal du gøre mig en tjeneste. Altså, den verden kender vi, den der vareæstetiske verden, ikke? Som i det sidste, sidste ende faktisk er sådan atrapper. Altså. Så asocial, kapitalistisk eller anden adfærd? Den verden kender vi. Vi kender ikke den anden verden, hvor man ligesom prøver at forholde sig til hinanden ud fra, at livet er et a priori, livet er vigtigt. Man er nødt til at forholde sig til sin næste osv. Ikke fordi, at det skal forstås religiøst, men det er den verden, som vi har. Den verden kender vi ikke rigtigt, kan man så sige. Asocial adfærd, kommer det fra, at nogen har privilegier, som andre ikke har, og det vil sige, det der dæmmer os, det er det, der gør, at man er asocialt. Hvis man fjerner dæmmer os, splittelsen, så vil livsmæssigt, organisk, vil gode handlinger, lysten til at dele goder og det hele, og hjælpe hinanden, det vil blomstre op. Hva? Ja, det er jo ikke dem og os, der er problemet. Det er strukturen, den materielle struktur, også ejendomsstrukturen, der skaber mennesker i en position. Ejendomsretten til nogle ting, og andre ja. Måder at undvære dem. Så på den der måde er det ikke heller ikke noget, hvor det her skrives for en løbeseddel osv., og man snakker om fascister. Det er jo ikke mod de mennesker som sådan, det er mod den politik, som de fører, kan man sige, som en økonomisk karaktermaske. Jeg oplever ikke kapitalisten som værende ond, men han udfører bare sit job, ellers er han ikke kapitalist længere. Så han har ikke en interesse i at afskaffe sig selv, heller ikke i den sidste ende, tror jeg, hvor ikke han kan få været sådan noget, ikke? Fordi at han har brændt jorden af. Det tror jeg som en, men det skal ikke forstås som en menneske, men mere som, at mennesker de handler inden for deres rammer, og de handler sikkert med det bedste, de kan, men i dag er det bedste bare ikke godt nok. Det er ikke godt nok i dag at føle en fælles ansvarlighed, fordi så bliver man også ansvarlig for det her samfund, der kører en meget stor gruppe af mennesker på lossepladsen og faktisk æder vores egen klode. Hey, jeg skal lige spørge dig noget om, vi har optaget nogle videoer på Bolsjefabrikken nede ved Lærkevej og Ørnevej. Mm. Og så har vi her nytårs, var vi lige en tur ud til Bolsjefabrik nummer 2. De formerer sig. Ja. Det er frugtbart. Det er rigtig godt. Det er rigtig, rigtig godt. Ja, der havde de en kæmpe nytårsfest. Ja, ja. Hvad er det noget, der... Er det de her, der er åbenbart en masse nedlagte fabrikker eller steder, hvor folk kan rykke ind, hvis de bare får øje på dem. Ved du, om der er der masser af steder? Nej, der er ikke. Der eller er det en masse, hård kamp? Det er en hård kamp at komme ind i de der steder. Ikke? Ja. Ja, det er den der nede på Lærkevej, Ørnevej, den er, hvad hedder det, det er en privat person, der ejer alt det der, og som ja. Har sagt okay for, at de rykker ind og holder det ved lige, indtil kapitalisten vender tilbage på et eller andet tidspunkt. Sådan, ja, sådan der. Og så kommunen, det andet sted, nummer 2, ja, ja. Op ved Lærsø Parkalæ, ja, det er kommunen, der har den der kæmpe, kæmpe sale og sådan noget der. Men dem er der er rift om dem. Og, men kan de have noget betydning i nogle af de her selvorganiseringsprojekter, idéer, som der florerer rundt omkring på Bispebjerg nu for tiden? Ja, det kunne man godt. Jeg tror, de er svære at få fat i. De kræver enten den der venlige sjæl, der har fabrikken, der ikke bliver brugt, eller hvor den bare ligger og skal bruges om året, man kan få lov at bruge den. Ikke? Hvis man jo, er heldig, ja. Kan man sige, så kan det godt være, at der findes nogen herude på Bispebjerg også. Ikke? Den ejer kan se sin egen interesse i at have den der. Ja, de folk, der flytter ind sådan et sted, de vedligeholder ja. Stedet for ejeren. Det er lige for, han sparer penge ved det. Ja. Og derfor skal man bare finde nogen, der har en egen interesse i det. Så kan man alliere sig med småkapitalister. Jeg tror, hvis man fik organiseret sig lidt bredt, også fra bydel til bydel, så ville det være muligt at komme i nærheden af de der fabrikker og grunde. Til fællesgraven, det tror jeg, men man skal helt derop, ellers vil det bero på en tilfældighed, om der kan komme sådan en fabrik på Bispebjerg eller nogen andre steder. Det er den ene ting, ikke? Men jeg tror, det er meget vigtigt at gøre det. Den anden ting, det er de mennesker, der skal stå for de steder eller passe på de steder. Ikke? I dag er det stort set kun dem, der har et overskud, ligesom dem, der laver frivilligt socialt arbejde. Det er dem, der i forvejen har et arbejde eller nogle ressourcer. Ja, det er dem, der er arbejdsløse eller røven. Det vil være dem, der søger ind der, fordi alle dem, der et eller andet sted er klemt, hvad er der med dem? Jo, de er i aktivering eller i virksomhedspraktik, eller kører rundt i et behandlingssystem, der ikke hjælper dem. Ikke? Mm. Ja. De er, så at sige, et af kapitalen, eller undskyld, de er et af staten i dag. Deres arbejdskraft er ikke længere fri.
De kan kun få deres frihed tilbage i den grad, de ligesom kan sige, nu kan jeg finde mig et lønarbejde af mig selv. Ikke? Og det kan man jo notorisk ikke, fordi der er for få job og sådan noget. Ikke? Så den gruppe, som man tidligere kunne forvente, så at sige, havde en objektiv interesse i det, den er ikke længere til stede i dag. Den er i tvangsaktivering, ligesom for 30 år siden, hvor man kritiserede det, der skete i Sovjetunionen, sit system. Ikke? Hvis ikke man, enten så blev de sat i fængsel, eller også kom de på en langt væk, eller også så skulle de sådan slave for det der skide system. Vi har efterhånden nøjagtigt det samme system. Hey, er der ikke to dele i den her? I selvorganiseringen, så er der, hvad hedder det, det politiske, der ligger i, at der er ikke job nok til alle, så man må presse nogle magthavere til at skabe jobs. Og så er der den anden en, hjælp til selvhjælp. Altså, vi hjælper hinanden at finde noget mad i nogle container. Om nødvendigt må man brække nogle container op for at stjæle noget og være kriminel for at overleve, for ikke at sulte ihjel. Ja. I øvrigt er det ikke rigtigt, at lovgivningen, både her og jeg har hørt også i Berlin, hvis man sulter, så har man... Man har retten til at gøre, hvad der er nødvendigt, for ikke at dø af sult. Nej, den har jeg aldrig hørt. Den har du aldrig hørt om? I byretten, der holder den, der har jeg aldrig hørt. Jeg har hørt, den eksisterer i Berlin. Hovedparten af det, de har gået i retten med nogle folk. Hovedparten af dem i byretten, det er jo folk, der et eller andet sted tages for at stjæle et æble eller en pose kartofler eller noget andet. Ikke? Det er det sgu folk, der i forvejen ikke har en dyb. Jo, men det er fordi, så henviser man til, at de kan gå til myndighederne og få noget bistandshjælp eller noget andet, og gå i aktivering eller sådan noget. Det bliver straffet alligevel. Ja. Har du ikke hørt om, principielt over i England, du har måske hørt om, at Greenpeace og nogle andre, de gik ud, og de lavede nogle kriminelle handlinger for at lukke en fabrik. Retten i England kunne godt, juryen, der var med til at dømme de her Greenpeace-folk, eller tage stilling til dem, indså det samfunds absolut nødvendige i det. De blev frikendt for kriminelle handlinger. Det vil man også kunne gøre i Danmark, eller du siger faktisk, det har man ikke, den lov. Det er, jeg har også det hørt andre sige. Det ser ud som om, at den har man ikke specielt i Danmark. Altså, så sidder der en dommer, der lige tænker på den der laps, der står der, ikke? Og så er det ud fra, om det er første eller tiende eller 100 gang, ikke? Man bliver taget for at hjælpe til overlevelse. Ikke? Okay. På et eller andet tidspunkt, så lige meget hvilken dommer det er, så ryger man ind i spillet og ikke tilbage på gaden. Men okay, men hvad så din her og nu endelig kommentar til, at der er to aspekter til selvorganisering. Man hjælper hinanden, og man arbejder politisk. Altså det er begge dele. Hvis det skal nytte på lang sigt, så skal det jo ikke bare være, at man tager sig af de problemer, der opstår på grund af den måde, vi producerer på. Det er ikke de problemer, vi skal løse. Vi skal løse der, hvor mennesker kommer i klemme, og så skal man prøve at tænke på det på en sådan måde, at løsningen indeholder det fremtidige i sig. Man kan ikke bruge løsninger på problemer, der ikke indeholder vores fremtid i sig. Men det er det, man har gjort med kapitalismen i mange, mange år. Det er også derfor, det ser så slemt ud. Ikke? Og det er jo på alle niveauer. Altså, for 30 år siden, der vidste man godt, at hvis man blev ved med at udvikle landbruget på den måde, dengang var der faktisk mange små landbrug, ikke? Nu er der meget store. Man vidste godt, at hvis man kørte videre med sprøjtegiften dengang, ikke? Det vidste man godt. Hvordan? Ja, at det ville ende helt af helvede til. Så fik man alligevel et fødevareministerium, der faktisk i 20 år har sagt, at det der nye stof, Roundup, nej, det ryger aldrig ned i grundvandet. Det bliver liggende deroppe sådan i det øverste muldlag. Det ved I, hver barn i 7. klasse er løgn. Men alligevel har de formået at bilde nogen hele befolkningen ind, eller i hvert fald, at lovene er rettet efter, at det sandsynligvis ikke siver ned i grundvandet. Og nu er det begyndt at sive ned i grundvandet. Det har hver barn i 1. klasse vist. Men man har fordummet en hel befolkning, og befolkningen har lavet sig fordumme, fordi hvem fanden har egentlig troet på det, når det kom til stykket. Men det var meget fedt, ikke? Fordi så kunne landbruget tjene nogle penge. Og... Nu kommer du ind på noget, jeg synes er meget spændende, og det er, hvordan kan der må være brug for en alternativ medieformidling. Lokal TV, lokal radio, YouTube, you name it, ikke? Ja. Det er der brug for at få de her budskaber ud. Det har der altid været i mange år, kan man så sige. Ikke? Og... Men de sidste par år, efter årtusindskiftet, der kan man sige, der har vi næsten kun én type medier. Det er en, der støtter sådan, den parlamentariske vej frem, ikke? Og væksten frem, og at den kortene skal gløde. Det er som om, det er sådan en presse, vi har alle steder, både den skrevne og den billedmæssige. Det er som om, det er den pres, vi har. Og der er altid opstået den proces. Der har altid været nogle alternative tv-kanaler, ikke? Og der har TV Stop jo, som nu i
dag vil ikke eksistere mere, vel? Nej, det gør jeg ikke, desværre. De har, men ham der manden, der har stået bag det, han kører Nørrebro TV nu. Okay. Det har virkelig været en kulturinstitution, ikke, som virkelig har skabt historie, fordi den er formidlet fra bunden af, fra folks eget liv, og ikke hvad man mener, at folk skal mene om de der, som man så vil kigge på. Ikke? Det har desværre død lidt, ikke? Men det har været en stor inspiration for gadeungsarbejde i sin tid.